Milton, hvor dejligt at se dig igen. Ja, det er dejligt. Har du en plan? Selvfølgelig. Skide godt. Er det farligt? Kæl, hold så op, ikke? Bare rolig, alt er timet og tilrettelagt. Det er godt, Egon. Hvad er det? Firmaet Kong Fu Company, M og Export. De holder til i et pakhus i Frihavnen, men firmaet har hovedkvarter i Macau og dirigeres fra Hongkong. Det lyder som sorte penge. Af alle de sorte penge, vi har været ude for gennem årene, er disse her de sorteste. Klokken 19.00 lukkes kontoret. Pengene anbringes i et pengeskab fra Frans Jæger. God gamle Frans. Og derefter bliver pakhuset kun bevogtet af en eneste vagtmand. Skide godt. Ja, der er dog det ved denne vagtmand, at han er karateekspert og indehaver af det sorte bælte, kendt som en frygtløs og grusom dræber. Det vil jeg også nok sige. Jeg siger jo, jeg har en plan, ikke? Vi skal bruge et materiale, som ikke vejer ret meget, er let at transportere, er blødt og godt og til at skære i, og som fylder meget mere, end det ser ud til. Det lyder svært. Vi kan hente det hele her. De har alt, hvad vi skal bruge. Mægtigt. Jamen, hvordan? Alt i orden. Ja, ja. Stoltråd og modellervoks. Ja, ja. Kom så. Thank you.
det er det der. Kom så bare i gang. Jamen Egon, vi kan da ikke bære alt det der. Så kom nu bare. Ja, kom nu bare, Kjeld. Det vejer ingenting. Jamen kan det være på vognen? Sagt, det er pære lidt. Det er fantastisk. Kom så, det haster. Jeg skal nu. Ja. Yeah.